hvis du går ned i nissehøjde, så ser det næsten helt levende ud, ikke? Meget flot. Ja. Ja, det pynter altså, når det kører rundt. Og så på, Peter. Ja, ja, det gælder jo også den anden bil. Jo, men han er jo bare ved at gå baglæns ind. Ja, ja. Jeg var i